Turen er i dag gået til Strib på Fyn, hvor jeg skal snakke med Troels Bæk. Troels har jo haft en lang karriere inden for fodbolden. Vi snakker vel 25-30 år. Begyndte med hans egen karriere, som desværre sluttede alt for tidligt på grund af en slem knæskade. Og sidenhen har han jo været træner i rigtig, rigtig mange år i Superligaen. Og senest som sportsdirektør i Brøndby IF. Jeg glæder mig rigtig meget til at snakke med Troels om hans karriere. Både hans aktive karriere, men også så sandelig også hans trænerkarriere. Og hvordan han ser fodboldverdenen, hvordan det var at leve i den for ham. Både på den ene side af sidelinjen, men også på den anden side. Og så også et helt tredje element, det at være sportsdirektør i en af Danmarks største klubber. Jeg har også indtrykket af, at Troels han jo har rigtig mange ting på hjertet. Og gang i rigtig, rigtig mange ting. Hans seneste påskud er vel hans podcast, som jeg kan varmt anbefale herfra. Det er virkelig, virkelig god underholdning. Og en podcast, hvor Troels han kommer ind under huden på rigtig, rigtig mange spændende mennesker. Så hvis I ikke allerede har hørt det, så gå ind og hør hans podcast, som hedder Bæk bag bolden. Det kan varmt anbefales herfra. Dagens bil i dag er en Mercedes C43 AMG. Som altid. I kan gå ned i faktaboksen. Der er et link til beskrivelsen af bilen her, så det kan I gå ind og kigge på. I kan også gå ind på solidleasing.dk og kigge på alle de fine biler, de har derinde. Men kig med lige om lidt, når Troelsen sætter sig ind i bilen. Jeg er ret sikker på, at det nok skal blive en meget, meget interessant snak, jeg får med ham. Han er som sagt altid rigtig, rigtig meget på hjertet, så det glæder jeg mig meget til. Så følg med. Ja, okay. Det er været derfor, vi skal vende rundt, tror jeg. Ja, okay. Større er Fyn jo heller ikke. Nej, men jeg troede lige, vi blev oppe på den her... Jamen, vi er oppe i det, vi vist kalder Højfyn. Okay, så jeg skal faktisk vende rundt, og så køre tilbage igen. Ja, jeg tror ikke, der kommer en vej, man kan. Jo. Drejer sig, så kan jeg køre den sammen. Ja, det er. Men det er Branderup. Men den har heddet OB af flere omgange. Ja. Silkeborg. Ja. Esbjerg to gange. Ja, Ikast, Midtjylland. Ja. Og vores veje, de har jo faktisk kun krydset én gang. Jeg ved ikke, om du kan huske det. Kan jeg sagt. Man kan bare ikke huske, hvilken klub det var til. Det var Esbjerg. Var det Esbjerg? Ja. Hvor fanden kom du ikke til Esbjerg? Ja, fordi jeg tog Midtjylland i stedet for. Nå ja. Ja, det gjorde du. Det var lige efter min tid i FC København, hvor jeg skulle finde en anden klub. Det er rigtigt nok. Er der nogle tidspunkter, eller når du kigger tilbage, er der sådan nogle tidspunkter, hvor du har tænkt, det kunne godt være, at jeg skulle have valgt højre i stedet for venstre? Ja, det har der været nogle gange, hvor min motivation, jeg tror faktisk, hvis jeg starter et andet sted, at det er en af de vigtigste ting at kunne som træner, det er at vælge det rigtige job på det rigtige tidspunkt. Og som Viggo så engang... Det er jo kunst i sig selv. Ja, og som Viggo så engang sagde, ja, og så i øvrigt ødelægge så lidt som muligt. Jeg tænker, vi kan dreje her. Hvad kommer vi til Bro? Det er også godt. Nej, så jeg har også nogle gange sagt ja til jobs og omstændigheder i de jobs, simpelthen fordi jeg synes, det passede godt ind i enten min familiære situation, eller altså jeg har jo en skilsmisse bag ved mig, hvor det også blev et tema med, hvordan kan man nu være ansvarlig forældre, når man har et job, hvor man stort set aldrig er hjemme i weekenderne, og det at kunne lave en hverdag, hvor man også var tilgængelig på tider, der var interessant for de børn, der hørte til, det var jo også et tema. Så det er ikke altid selve jobbet, der har styret, om jeg sagde ja. Og der kunne jeg godt have været mere selektiv. Til gengæld har det givet mig nogle gode oplevelser med familien. Ja.
Har I altid boet der, hvor I bor nu? Har du arbejdet ude derfra, eller hvad? Nej, vi har faktisk kun boet der et års tid, efter vi kom hjem fra en jordmøs. Det er det 30. sted, jeg bor, siden jeg flyttede fra Svendborg som ung. Okay. Og i øvrigt første gang, jeg er tilbage med vandet, det er dejligt. Men jeg føler det meget, og det kommer jo nemt til med jobs nu. Ja. Det er dejligt. Esbjerg, ja. OB, er flere omgange. Ja. Hvordan, det er jo ikke før set herhjemme, tænker jeg, at en træner har repræsenteret den samme klub tre gange. Faktisk ikke. Det kan godt være. Og en del af fortællingen er jo ellers, at klubben skulle have fyret mig alle tre gange, og det er jo ikke helt rigtigt. Første gang stoppede jeg ganske vist før tid, men OB fik en lille bitte sjat penge, fordi mere var jeg nok heller ikke værd, for at jeg kunne tage til Midtjylland. Men det er rigtigt, det er særligt. Og for mig er det også en særlig klub. Jeg har været der tre omgange. Mine børn har spillet fodbold i uendelig mange år med de mange forskellige børn, der har spillet der. Jeg har haft min hverdag, der jeg har boet op og ned anlægget der. De gange, og dengang jeg stadigvæk kunne løbe tur igennem gårdalen, hvor man kommer forbi OB's baner hver dag, og det har været sådan et gennemgående punkt. Og så er det jo det. Jeg er fynbo, så det var en stor ting for mig, første gang jeg skulle træne OB. Ja. Så det er da en særlig klub for mig. Og det, der måske også betyder noget for mig, det er netop, at man i OB har valgt at tage en ny tur med mig, når man nu har kendt mig, og det er på trods af, at nogen jo ellers vil mene, at det ikke altid er gået lige godt i OB, så er tilliden til personen og det, jeg måtte have kunne varsle, har alligevel været stor nok til, at de har gjort det tre gange. Og lidt ligesom Silkeborg, der jo også kendte mig fra tiden som spiller, der var mange af de samme mennesker, der har hentet mig. Jeg var to gange i Esbjerg, og vel i princippet to gange i Midtjylland, hvis man tager IKF og FC Midtjylland. Mm. Og det er faktisk lidt stolt over, at folk har genvalgt mig så relativt ofte. Grunden til, at jeg spurgte før om det der med, om der var tidspunkter, hvor du måske skulle have valgt den anden vej. Sådan som jeg husker det, så sagde du ja til OB, da du var i Silkeborg på det tidspunkt, gjorde du ikke? Ja. Hvor det faktisk gik rigtig godt i Silkeborg. Ja. Men igen, der var OB også, eller det er det jo nok stadigvæk, en større klub. Så var det det, der trak, eller var det, at du jo var fynbo, og OB er måske i din klub? Altså nu er det jo svært, at vi tænker, jeg ved ikke om du har haft det på samme måde, man engagerer sig jo så meget i den klub, man er, så jeg har jo nået 9 klubber, som er min klub. Jeg har så bare været i OB og haft oplevelsen af min klub der flere gange, to gange, altså også min spillertid i Silkeborg gør også det til min klub. og den weekend, hvor alle mine klubber vinder på en gang, kan jo ikke lade sig gøre. Men jeg tog til OB, fordi at det var alt andet lige på det tidspunkt en højere gearing, og jeg tror, og så i øvrigt var jeg jo lige blevet far til vores barn nummer 8. Og vi var lige flyttet ind i et hus. Det hus i hele Odense, der ligger nærmest på trænerkontoret i OB. Okay. Uden at ville til OB, det var ikke det. Men, så alt passede bare så godt. Ja. Og Silkeborg kunne få nogle penge for mig. Så det fortryder jeg jo sådan set ikke. Men blandt andet fordi, at det arbejde, jeg selv leverede det første år, det ikke var godt nok til at opretholde det ambitionsniveau om at komme i Europa, så endte det jo med at blive en lang sparetur. Mm. Og det højere niveau, som der var varslet i OB, blev så efterhånden noget udlignet i forhold til mange af de andre klubber. Mm. Når du engang skal tilbage i fodboldverdenen, hvilken funktion kunne du så godt tænke dig? Er vi tilbage i trænerfaget, eller fik du så meget smag for den her sportsdirektør-stilling, at det godt kunne være interessant? Handler det om, hvad der viser sig, og så må man tage det der? Ja, jeg fornemmer, at du udelukker meget klart, at jeg skulle være tilbage som spiller. Og det tror jeg sgu er klogt nok. Jamen, det ved jeg, har du stadigvæk noget med akillessenerne, eller? Det råber på gori. Hele træværket, det nede råber på gori, det er ikke noget værd. Nej, det er sjovt, fordi det er jo et rigtig godt spørgsmål, jeg har fået det nogle gange. Jeg aner ikke, hvad jeg skal svare, fordi jeg har mest erfaring som træner, og jeg tror egentlig, at jeg har størst chance for at være dygtig til det. Jeg kan da i hvert fald se nu alt det, der manglede for 25 år siden, eller for 10 år siden. Eller, jeg tror faktisk, og det den lille smag, jeg fik af det, da jeg sagde ja til at hoppe ind i Esbjerg i deres ulykkelige situation her sidste sæson.
var også, at der hører jeg rigtig godt hjemme i træning. Når det så er sagt, så har jeg jo ikke haft noget mere medrivende job, end det jeg havde i Brøndby, hvor det var i laksko og ikke i gummisko. Så jeg er ikke så, jeg skulle ikke så firkantet med det egentlig. Nej. Det skal først og fremmest være et godt match, hvis jeg skal ud af det, som jeg er i gang med nu. Og det gode match kan jo være både i forhold til ejerskreds, hvis det er en træner, så i forhold til sportschefen, og hvis det er som sportsdirektør og sportschef, så i det hele taget med det projekt, der er. Så jeg ville ønske, at jeg havde et præcist svar. Det var sådan en storm. Hvordan storm den? Det må være sådan en plastik en, ja. Så skal man ikke være storm nu. Der er mange ting herude på. Ja. Flot. Hvad hedder det? Top blev tråden faktisk. Det var noget, med, hvis jeg skulle tilbage i fodbold og hvilken rolle. Og jeg er ikke helt sikker på, at det bliver mere projektet, der skal definere det. Og om jeg overhovedet skal. Ja. Og hvad er det, du laver nu ud over din podcast? Og så har jeg læst mig lidt frem til en højskole, ja. Du har startet op. Ja. Jeg laver den der podcast, som du om fodboldens hverdag, fordi jeg synes, det er jo det, som driver mig, når jeg har været fodboldmand. Og også kampene selvfølgelig, men de er så velbeskrevet. Så det, jeg kunne snakke med dig eller andre dygtige mennesker inde i faget, ipsum op, det ved jeg sgu ikke, jeg tager også. Det er det, der ligesom driver mig i den podcast. Nu laver jeg så også det, som du kalder en højskole. Det er rigtigt, det er et ledelsesudviklingskursus, et lederkursus. Jeg kalder den ledelseshøjskolen, og jeg er en dygtig makker, Jakob Aagaard, forsøger at invitere folk ind til en reminder om, at du kan faktisk ikke levere ordentlig ledelse, uden at have dig selv helt med. Og nogle gange kan vi blive så pisse travle i vores lederskab, så vi skynder os og har kun øje på opgaven, og nogle gange på kollegaen. Så vi bliver nogle papfigurer af os selv, så vi skubber rundt i handle mode. Og glemmer helt, at hvis du skal være motiveret af at arbejde sammen med mig, så skal du også kunne mærke noget personlighed i det. Og det vil vi gerne holde lidt øje med sammen med kursisterne. Derfor så det er et lidt langsomt forløb for at gøre folk mere langtidsholdbare og langtrækkende i deres lederskab. Det er et vældig spændende projekt. Så laver jeg små ting også, som jeg synes er sjovt. Jeg er med til at lave den næste Superliga-rapport nu, og DBU har tilbudt sparring til pro-trænerne, hvor jeg er en af de trænere, man kan få sparring af. Og på den måde så forsøger jeg at være arkitekt af en dejlig spændende hverdag for mig selv, og det går rigtig flot. Så du har mange jern i ilden. Det synes jeg. I hvert fald, nu nåede jeg desværre aldrig at have dig som træner. Det kunne jeg jo, men det var jo det valgte jeg fra. Hvem fik du i? Var det Glenn, eller var det Thomas Bær? Det var Erik Rasmussen. Var det Erik? Ja. Thomas Berg var assistent. Det er rigtigt. Hvad var det, du kunne lide? Eller hvad er det, du kan lide ved at være træner? Er det ude på banen, det der foregår, det taktiske, det at rykke den enkelte spiller, eller er det det her med at det mere menneskelige bag? For jeg snakkede med Peter Sørensen, og det var, for ham der var det mere det her med det mentale i fodbolden, som han synes, der var spændende, frem for det at stå ude på banen. Jeg tror, det er mere praktisk. Jeg synes, ja. Jeg tror, det er sådan en to-komponents-lin. Du skal kunne dit fag, altså din faglighed omkring spillet. Hvis ikke du er nysgerrig på, hvad spillet kan bøjes til, og hvilke muligheder, der kan skabes i spillet. Hvis du ikke er nysgerrig på detaljegraden, og hvad to skridt til højre kan give, i forhold til to skridt til venstre. Hvis ikke du er nysgerrig på det, passioneret omkring det, så tror jeg ikke, du har så meget at give. Men hvis du ikke samtidig er lige så nysgerrig på de mennesker, som er involveret, så tror jeg ikke, du får en mulighed for at aflevere noget inspiration eller få noget sat i spil. For mig er det sådan en to-komponents ting, at få mixet så meget fodbold ind i det her menneske, som det nu er muligt, og få meget, så meget menneske ind i det her fodbold, som nu er muligt. Og jeg vil da kunne genkende, hvis det er det, Peter har sagt til dig, at jeg synes, det starter med, at faget er fodboldspillet, og mere bliver faget til spillerne. Det synes jeg, at det jeg kan mærke brænden. Jeg synes bare de to år, jeg var træner, jamen altså, jeg kunne lynhurtigt mærke, at der var mange andre ting, end,
end det taktiske, der fyldt. Altså det her med, at, ja. Det her med at sætte spillerne op rent mentalt, men også så kunne... Man er jo et eller andet slags, hvad kan man sige, mentor for dem. Altså man, en reserve, mor eller far, altså man skal trøste dem, hvis de ikke er på hold. Altså ja. Ude på det niveau, jeg var på, i hvert fald, men også... Sørg for, at de er motiveret. Altså, det synes jeg, det var den største udfordring, synes jeg. Det taktiske, det er jo på plads et eller andet sted. Og når man har spillet fodbold i mange år, så er det sådan en basisviden, man har. Ja, og så er det jo bare aldrig en one size fits all. Fordi de mange forskellige opgaver, du beskriver, ud over det taktiske, er jo individuelt. Altså, der er sgu nogle spillere, som ikke skal have så meget træner. Og jeg tror også nogle gange, at vi er trænere, der overvurderer vores egen betydning, fordi altså, det er jo noget, der skal forløses. Og nogle gange er det det rigtige spørgsmål, og andre gange er det de 35 rigtige anvisninger, der kan gøre forskellen. Og den opmærksomhed, tænker jeg, at man skal have på sine spillere, fordi hvis de skal tilpasse sig dig hele tiden, så taber vi for mange procenter på for mange involverede. Jeg tror, det er virkelig vigtigt, at man som træner har noget, man står for, og så oversætter det til den spiller, hvor han er. Og det er... Har du skiftet stil, alt efter hvilken klub du har været i, eller har du været tro mod dig selv? Ja. Jeg har skiftet stil, og det har jeg forhåbentlig gjort med den nysgerrighed, jeg håber, der er synlig for andre i mig. Altså, jeg har udviklet noget hen ad vejen. Jeg tænker ikke, at det er skidesmart og sætte sig ned i stolen og sige, sådan er jeg bare, take it or leave it, og så regne med, at det skal nok blive ved med at være relevant. Sådan er der jo nogen. Ja, men hvis det skal være relevant for mennesker, der ændrer sig hele tiden. Ja. Snakse ind. Jeg kan da huske i starten, det var det nemmeste overhovedet at være træner, fordi der havde jeg jo forberedt mig, og jeg vidste nogenlunde, hvilket område jeg ville have, vi skulle bevæge os indenfor. Mm. Og så har man jo altid ret. Mm. Det var først, da jeg for alvor blev nysgerrig på alt det andet, det som de andre havde ret i, det som lå uden for min lille firkant. Så bliver det lidt sværere, men så meget mere interessant. Så derfor så synes jeg, at fodbolden har i min verden udviklet sig meget fra at være min definerede verden til at være det, som fodbold kan være. Og det kræver lidt mere, synes jeg. Det er jo sgu lidt tåget, men faktisk mener det. Jeg forstår det godt. Ja. Jeg har forberedt dig lidt på nogle spørgsmål, du skulle stille. Ja. Er vi på rette vej? Jeg aner ikke, hvor vi er. Nej. Men vi kan sgu da ikke være så langt væk fra det. Så du kigger mod noget vand. Intuitivt tror jeg, at vi skal lide med det. Men det skal du ikke tro på. Nej. De andre, jeg har haft med, de har fået de samme spørgsmål. Ja. Det her med den bedste medspiller, du har haft. Ja. Selvom karrieren ikke var voldsomt lang, og du har stoppet før tid, så har du jo spillet sammen med nogle prominente herrer, så... Ja, altså... Der er jo sgu egentlig mange, altså Viggo Jensen har jo ligesom forløst noget af det i de mange forskellige spillere, jeg har spillet sammen med, som var forskellige. Jeg tror, Ingemar Johansen i Silkeborg var bare et voldsomt stort talent. Morten Brun, det er lidt modsatte, med så stor dedikation og så meget menneske fodboldspiller, som man kan forestille sig. Kjeldberg fik en flot karriere, mange andre har gjort det også. Men jeg vil sige, den dygtigste var nok Gregor Wicek, som jo desværre blev skadet ret hurtigt, men som nåede at sætte et aftryk på fodbold i Silkeborg, som jeg mindes som det bedste, jeg har spillet sammen. Mm. Jeg tror også, Morten Brun havde nævnt det, faktisk. Ja. Da han spurgte det samme. Bedste... Vi tager bedste modspiller først, hvis du kan huske sådan en. Jamen, der er jo mange, der har kørt om hjørnet med mig. Hvad var din position i det første? Jeg startede som midterforsvar. Ja? Og kom så til at spille... Ja, jeg også spillede midtbanen mest som ungdomsspiller. Og i mine tidlige år som senior. Men så blev det til sidst noget venstre bak. Og man forsøgte jo langsomt at finde en plads, hvor det ikke kostede så meget. Jeg var så piv langsomt, som jeg var. Og min primære kvalitet var nok, at jeg kunne organisere holdet omkring mig, for selv kunne jeg ikke klare mig uden at det lidt hjælp. Og derfor så var jeg allerede tidligt ved at tage hul på det med at være den træner. I hvert fald
var der mange spillere, der var meget bedre end mig, når jeg mødte dem. Så individuelt set, så kunne de alle sammen have været den sværeste modstander. Ja. Men Per Petersen var på bøvlet. Per Petersen, som både var hurtig og havde finesse. Og han var god. Så havde jeg et problem med Erik Bo Andersen, fordi... Jeg tror, I festede havde troppet. Ja, og mit problem det var jo, at jeg i mangel på talent, så forsøgte jeg at strukturere og organisere mit hold omkring mig. Og der var sgu da ingen, der anede, hvad der skete, når Erik Bo havde bolden. Erik Bo heller ikke, men han har jo aldrig vidst, hvad der skete, så han reagerer hurtigere på det, der skete omkring ham, ja, end vi andre gjorde. Så det var godt nok, det var noget bøvl. Han var meget uoptaget også. Ja, det var han. Men det førte ham langt, kan man sige. Men den mest navnkundige af den, det var selvfølgelig Brian Laudrup. Han nåede kun at spille over for to gange, inden han som meget ung jo rejste videre til Udlingen. Og han er helt sikkert ikke klar over, at han har spillet mod mig, men jeg kan huske, at han blev skiftet ud begge gange. Var det på grund af dig? Nej, han har nok kun været 14 eller sådan noget på det tidspunkt. Jeg kan ikke huske det. Jeg stillede jo også spørgsmål i forhold til de hold, du har trænet. Altså, kan du huske et hold, I har spillet mod, hvor du bare har tænkt, her, der må jeg simpelthen... Ja, det kan jeg godt. Jeg var med OB hvad har det været for en... Vi spillede i hvert fald europæisk fodbold mod Villarreal. Ja. Som jo er i finalen. Ja, det er de så nu jo. Ja. Dengang, det er jo allerede mange år siden, hvad det var, 2003 stykker eller 4 måske, tror jeg. Eller 5, whatever. Og der var de også meget bedre end det OB-hold, jeg havde med at gøre. Og oplevelsen af at løbe rundt i det der spanske fodbold, og kunne høre bolden, når de ramte. Og en sjældent gang nåede vi også lige at se den. Vi fik aldrig fat i den. Og når vi så fik den, så var vi jo simpelthen så voldsomt trætte. Så ja, det gjorde indtryk på mig. Og jo, de var da gode, men det var jo ikke Barcelona. Og hvad gør man som træner i sådan en tilfælde? Og jeg sætter sig bare ned og tager imod lektionen og lærer og lærer og lærer så meget man kan. Ja. Forsøger at hjælpe sit hold til at sige, okay, det her er ikke normalt for os. Så alle normale strategier, glem dem et øjeblik. Prøv lige at lave muskusoksen. Prøv lige at holde det sammen. Og når vi så har bolden, så prøv at være lidt hurtigere til at flytte jer, så vi ikke skal opfinde noget med bolden. Ja. Hold op. Altså, i sådan et tilfælde, jeg har jo også spillet nogle kampe mod sådan nogle modstandere, så kigger man jo lidt ud til træneren. Og, ja. Altså, hvad skal vi gøre? Der skulle jeg måske have været lige så modig, som Bo Johansson engang sagde, da vi havde ham i Silkeborg. Det var det år, vi blev mestre. Og vi mod Brøndby har oplevet voldsomme problemer på dødbold, fordi vi havde så mange store hætter. Ja. Og helt første halvleg havde hver gang bolden ude at spille, havde det været et kæmpe drama for vores hold. Og da vi kom til pausen, spørger vi Bo. For fanden, Bo, det sejler. Hvad skal vi gøre på de døde bold? Og så Bo knastørt siger, det er lige for en vinter. Men det er jer, der står derinde. Det må I da finde ud af. Og så fik vi jo travlt, så var vi på stykker, der måtte sætte os sammen og sige, ej, prøv okay, så gør vi lige det, så gør vi det, så gør vi det. Jeg tror, vi vandt kampen 1-0, men det var modigt. Ja, han lagde ansvaret ud til spillerne. Ja. Ja, det er ret frustrerende, men samtidig også meget fascinerende, når man spiller mod sådan nogle modstandere der. Ja, de er jo også godt 11 mænd på banen, ligesom en selv. Den største oplevelse, du har haft med fodbold? Skal det deles i spiller og træner? Eller? Nej, det behøver du ikke. Bare sådan, det må du gerne. Altså, du kunne også undre dig, hvis jeg bare svarede et eller andet sejr et eller andet sted. Altså, det var en kæmpe oplevelse at blive Danmarksmester med Silkeborg som spiller. Mm. Også fordi det blev min, altså det var jo der, jeg havde spillet de fleste år af min tid som aktiv, og der var en meget familiær stemning, og det at det kunne lade sig gøre, og så drama, at vi havde sat det hele over styr i næst sidste spillerunde i Parken, og FC København slog os kæmpestort og rykkede forbi os, og vi så alligevel vandt det på sidste spillerunde på hjemmebane. Altså alt var jo, det var dramaturgi, man næsten ikke kunne forestille sig. Vi var aldrig kommet til den kamp, hvis vi ikke to år tidligere havde vundet i en playoff mod B9 2-0 på Odense Stadion, efter at have tabt 4-3 på hjemmebane, og derfor reddet os mod nedrykning. Det var også en stor oplevelse. Mm-hmm. Og, så det var sådan nogle af de der i øjenfaldene, men i virkeligheden så vil jeg sige, at de bedste oplevelser, det har været på træningsbanen. Helt i stil med Peter Plys, der bliver spurgt, hvad er det bedste i livet, og han svarer, det er at spise honning. Ja. Og så stopper han op et øjeblik og siger, nej, Benet, det er lige før, man skal spise honning. Og de der træninger, hvor man har kunnet mærke, at nu er den ved at være, nu klikker det. Mm. Nu kan de komme med, hvad de vil.
nu har vi så meget styr på det, så vi godt kan række ud efter de store resultater. Mm. Det har været en fantastisk, altså den oplevelse vil jeg ikke bytte for nogen sejr. Nej. Og det er det, man ikke hører om normalt jo. Ja. Små ting på, ja, på træningsbanen. Jeg tror, vi er ved vejs ende, men vi er jo ikke hjemme endnu. Nej. Vi skal snakke videre. Ja, men du har fået alt for meget bånd. Hvad er det her? Det er ikke bånd mere, det ved jeg godt. Hvor fanden er det? Der stod Aarup derhen. Ja, vi er et godt stykke derfra.